Altså man skal vælge Vincent, fordi vi er et firma, man kan være tryg ved at bruge. Vi er ansvarsbevidste og kvalitetsbevidste. Bygherrerne de kan være trygge ved, når de vælger os, jamen så følger vi projektet fra det bliver søsat til det er slut. Og vi følger også op på, om der skulle være sket nogle fejl eller nogle mangler undervejs, som vi kan få rettet med det samme. Jeg hedder Kim Palman, og jeg bor herude på Stevnsvej i Strøvede. Og vi har haft Morten Vincentsen og hans tømmerfirma til at renovere huset faktisk fra ende til anden. Vi var på ferie dengang, at huset faktisk skulle afleveres. Og det var jo som at komme hjem til noget, der var helt fantastisk. Alt var gjort færdigt til sidste lille ting. Altså gulvet var olieret, køkkenet var rengjort. Altså alt var bare i orden, som det var et nyt hus, der var parat til at flytte ind i. Det var helt genialt. Altså, det var sådan noget, man rigtig lagde mærke til. Vores hovedsted, hvis man kan sige det sådan, det ligger her i Strøbede på Stevnsvej nummer 12. Så har vi en afdeling i København og en afdeling i Køge. Vores kundegrundlag er meget forskelligt. Noget af det, vi laver rigtig meget af, det er, at vi servicerer kommuner, vi servicerer skoler, det offentlige byggeri. Vi har blandt andet Midt- og Vestjyllands politikreds, som vi laver rigtig meget for. Så laver vi meget for forsikringsselskaber. Vi laver skader, stormskader og vandskader har vi lavet rigtig meget af, brandskader også. Og det har vi ligesom specialiseret os i. Vi har lavet en afdeling kun til det, hvor vi har en konduktør siddende og passer alle vores forsikringssager. Og vi har nogle bestemte svende, som har vendt sig til den type opgaver og er gode til at komme ind i mange forskellige hjem. Vi har eget værksted, hvor vi udfører mindre snedkeropgaver. Vi har blandt andet en skibstømrer ansat, som er rigtig dygtig til at få næsten alt til at passe, selvom det næsten ser umuligt ud. Ikke? Jeg hedder Søren, har været her hos Vincent i 6 år snart. Jeg laver nogle trapper og reparerer alt gamle bevaringsværdige døre og vinduer, der er gået rød og svamp i, som så skal udbedres. Og så sætter vi dem igen, næsten som de var. På vores kontorer, der har vi en, som tager sig af københavnerområderne, og en, der tager sig hovedsageligt af forsikringsskader, og så en, der tager sig af de større byggerier. Så har vi 2, der tager sig af bogholderi og regnskab. Alt bliver overholdt til punkt og prikke, og det er også noget, der får en til at vælge en person. Ikke? At man godt kan lide personen, at kemien passer, og at alt er i orden, og aftalerne bliver fulgt. Jamen så kan tingene ikke være bedre. Det er sådan, det skal være.